Hej og velkommen til endnu et afsnit af Gearkassen. I dag der skal vi bygge lidt videre på min cykel. Motorcykel, vel at mærke. Den skal have lidt nye ting og sager. De andre afsnit der har jeg fået ny potte på og lidt custom-ladet gear og bremsepedaler og sådan lidt. Nu, det hele går egentlig ud på, at jeg skal have hævet cyklen og strukket den i alle ender, så min lange krop den sidder behageligt der. Så vi skal sætte nogle styrløfter eller bar risers på, som måske kan gøre, at jeg lige kommer lidt længere op med armene. Så lad os lige prøve at se på det. Jeg har lige løsnet de her skruer, der sidder her, eller møtrik, eller bolde er det jo sådan set. Fordi jeg skal have sådan nogle riser ind imellem her. Nu kan jeg lige prøve at tage dem af. Sådan nogle fættere her, der kan hæve styret alt mellem, tror det var 19 og 38 mm. Så man kan sådan set sætte de her plader ind, alt efter hvor meget man ligesom skal have det hævet. Og det der jo er lidt spændende, når man gør sådan noget her, det er jo, jamen, hvor meget kan dine kabler ligesom klare? Det var faktisk meningen, at jeg skulle have skiftet styret, fordi jeg købte et helt nyt styr. Og det var lidt højere, det var bredere, men jeg fandt så ud af, at det bliver sgu nok noget med en mekaniker, der skal have et par tusind kroner for at kable det hele om. Og det har jeg ikke lige økonomi til lige nu, så jeg valgte at beholde det gamle styr. Køb nogle bar riser, 170 kroner, og så hæver jeg det, og så skal der nogle varmehåndtag på. Så nu prøver jeg lige at tage styret her af, og der kan man jo så se, ja, det var nærmest aldrig været af, kan man sige. Tror jeg ikke. Hvis jeg nu lige ligger det her. Det der så er med det, det er, at jeg tror det er begrænset, hvor meget jeg egentlig kan hæve det. Altså, kablerne skal jo stadig kunne følge med rundt og sådan noget, men de følger jo nogenlunde med. Men det er altså bare et par centimeter, der kommer til at gøre det, men det tror jeg. På min fodhviler, der blev det kun sænket 4 cm, men det lyder åndssvagt, og jeg snakker med nogen om det, nogen der faktisk cykler, og de der små centimeter, hist det her, det gør bare sindssygt meget for ergonomien. Så jeg tror, de der par centimeter kommer til at være super fedt faktisk, når det hele kommer til at spille. Men nu vil jeg lige prøve at sætte dem her på. Det ser ud til, at man der er ligesom sådan en lille forhøjning på, at man sætter dem ned i det mellemrum, eller den fordybning der er, og så sætter man ligesom de andre her imellem. Spørgsmålet er bare, hvor højt det ligesom skal være, fordi den skal jo faktisk, så sætter man så den her styrting her på igen, hvor styret så kommer til at sidde. Det er vel egentlig bare at prøve, så hvis jeg nu valgte at sætte dem alle sammen i, hvilket jeg tror er meget for højt, så kan vi lige prøve at teste af her en gang. Nu er der sikkert nogen af jer, der griner af mig derude, fordi jeg gør det på en eller anden sindssygt dum måde. Men det er jo det. Når man aldrig har gjort sådan noget her før, så er det fedt bare at kaste sig ud i det. Så nu kan vi prøve at se. Kan vi lige skal hedkalde Stinus? Stinus! Hvad så? Hvis du gider at holde noget her. For jeg tror simpelthen, at det er for... Det kan man ikke, kan man det? Jo. Sådan der. Syret nok. Men altså, det er sgu egentlig meget smart. Hold kæft, det bliver fedt højt, mand. Det bliver helt perfekt jo, altså. Det nemlig er med de her bar riser her, det er, der følger en hulens masse forskellige bolde med. Så afhængigt af, hvor mange plader du vælger at sætte imellem, der er der ligesom bolde, der passer til. Og altså, hvad jeg ved af, så er det jo et universelt sæt. Så jeg tror, det er sådan en standardbold, som passer til næsten alle styre. Jeg kunne i hvert fald ikke forestille mig andet. Det er ikke ligesom mobiloplader, som du slet ikke kan finde rundt i. Så jeg tror, at det er standard. Så det er meget fedt. Hvad med sådan her? Altså nu var den... Blev den så lige lovligt tight der, eller hvad? Nej. Det er faktisk lige der. Hold da, magle, mand. Hvordan finder vi ud af, om det her er langt nok? Okay, det her, det skal da ikke ændres. Men den sidder... Altså den... Ligner, hvor kommer den hen? Ligner, altså, den har da lidt presset der. Men hvor går den hen? Den går derned. Og hvad går den så? Det er den her. Det er den, der er her. Det er jo koblingen lige her. Ja, det er den, der er den her. Den er spændt rimelig. Hvad er det? Du kan tage den her ring her og bøje lidt opad. Ja, det kunne man egentlig godt. Hvad er det, der bliver vådt her? Har ikke gjort et eller andet? Er der hul på noget? Kan du se det, Stinus?
fanden er det blevet snasket? Nu skal jeg ikke med. Savler du eller hvad? Nej. Okay, sådan der. Prøv at se her. No. Nej, den skal faktisk... Jo, jeg tror sgu du har... Jo, du har lavet lidt lille der. Nå, men så får den får lige noget tape eller sådan noget. Jeg tror, der er... ja, hvad siger man? I din iver for at flytte den der ring, så er du vist kommet til at klippe hul i slangen. Nu er det bare et rør, hvor der går et kabel ind i. Eller bare... Er det så kondens, der ligger derinde, eller hvordan er det? Det er sådan noget... Hvordan er det gået med vinterklargøringen? Fors. Du har så mange spørgsmål, Stinus. Hele tiden. Og ingen svar. Og ingen svar. Nej. Får noget tape, og så kører vi til Østrig. Vi skal også have sat nogle varmehåndtag på styret. Så skal vi jo have de gamle af. Og ja, altså, jeg har ikke rigtig prøvet det her før, så vi må sådan lige se, hvor god jeg er til det. Men nu har jeg lige, også i forhold til styreløfteren, lige rykket bremse, eller koblingsgrebet lidt ind. Fordi de varmehåndtag, som jeg har, de er lige altså et par millimeter længere. Så dem kunne man lige give lidt mere her. Og så plus, at så er koblingskablet heller ikke lige så spændt, når jeg skal dreje. Så det er egentlig meget nemt. Det var bare lige at løsne dem her, og så løsne det hernede. Så kan man lige justere det lidt. Og det samme tror jeg, at man kan herover. Jeg ved ikke, om der er nogen lidt mere, om det er lidt sværere med gashåndtaget. Men de her Oxford grips, det er jo sådan nogle premium, Oxford premium. De har jo lavet varmehåndtag i mange år, men de her premium kom de med for ikke så lang tid siden, tror jeg. Og det fede ved dem er, at de selv, du kan sætte dem direkte på batteriet, så de skal ikke på tændingen. Og de fatter selv, når der ikke er vibrationer i cyklen, og når der er under, hvad er det, 11, et eller andet volt på batteriet, så slukker de selv. Så du skal aldrig nogensinde bekymre dig om at løbe tør for strøm, hvis du har glemt at slukke varmehåndtagene. Og det er jo en sikkerhed, vi alle sammen vi gerne vil have. Så det er perfekt, derfor køber jeg dem fuldstændig idiotsikre. Og et sæt af de her varmehåndtagere, de ligger mellem 500 og 700 kroner. Jeg fandt mine på nettet, var heldig at finde dem på et eller andet tilbud til 500 kroner. Så det er jo egentlig ret godt givet. Nu skal jeg have mit gamle håndtag. Så det tror jeg egentlig bare, jeg vil begynde at klippe lige så stille op her. Ej, det der med at ødelægge noget på sin motorcykel. Man kan ikke helt have det der med, eller ikke fordi jeg smadrer jo rigeligt på cyklen, men man kan ikke helt have det der med bare at klippe noget af. Tænk på, det er også sættet på siden 1995, det her. Der har eddermame været meget sweat på dem her. Lidt sjovt, når man så piller det gamle tape af, som styrene eller som håndtagene er sættet på, så styret bare vanvittigt flot inde bagved. Det har engang været sådan her. Nu ser det sådan her ud. Så har jeg faktisk lige fået afmonteret de her gamle håndtag her, og fået skrubbet noget gammel lim af, og sådan lidt, og det er vigtigt at rengøre det helt, fordi der skal noget super, super lim på. Og så har jeg lige prøvet at sådan montere håndtagene, sådan inden man kommer lim på, og det, altså det spiller faktisk ret meget, ret godt. Så det er faktisk bare alle de her stik, der skal connectes, de her hvide stik her. Et til hvert håndtag ind i den her ledning, som går ind i controlleren, som jeg også har fået monteret her. Faktisk en meget fed måde at montere det på. Man kan montere det på de... Der følger nogle nye skruer med, men der er et beslag, som kan monteres der, hvor koblingsgrebet er monteret, eller bremsegrebet. Så det er super fedt. Så det er meget klik system. Og så hernede, der har jeg bare koblet den direkte på batteriet, hvor det så til sidst skal tilsluttes. En af dem her. Og så burde det faktisk bare køre. Jeg synes, det er fedt ved at det der med at stå og skrue i sin motorcykel. Altså, det kan godt være, at man ikke altid kan overskue det, fordi man tænker, at jeg kommer ud på dybt vand, og jeg står simpelthen... Jeg kan ende med, at min motorcykel ikke kan køre. Men man lærer bare sindssygt meget om sin motorcykel. Og det er mega fedt. Og jeg tror, når man en eller anden dag står ude i ørkenen, og hele lortet brænder sammen, så har man en god grundidé om, hvordan den er bygget op, fordi man har været inde i alle mulige kroge. Så jeg vil sgu råde folk til at lave så meget selv som muligt. Det er også meget billigere. Så er det klar.
Og jeg har lige koblet strømmen sammen. Det tror jeg er en meget god idé lige for, før man monterer med lim og alt sådan noget. Lige tjek, er der strøm på? Og ved du hvad? Det er der. Vi kan da lige prøve at vise. Det virker. Og så burde den blinke lige om lidt, fordi den siger battery saving mode. Det gør den også, fordi at jeg lige skal passe på strømmen. Så nu tror jeg, vi limer grebene fast. Så det er jo noget med, tænker jeg, at sætte noget lim på her. Måske lidt herinde. Og så bare hamre dem hurtigt på. Så nu prøver jeg at give den lidt lim her. Det er jo så det, man lige, jeg tænker, man ved ikke, hvor meget man skal give. Jeg kan ikke have sådan noget her, hvor man skal være hurtig. Nu prøver jeg. Det var left. Der står left, right, yes. Så burde det jo sådan set virke, og det var der, jeg gerne ville have den, yes. Og nu, og nu sidder den faktisk næsten allerede rimelig godt. Så det hele virker her, bum. Så skal jeg bare gjort det samme på den anden, og så skal det jo egentlig bare lige wire sammen og se pænt ud. Så tror jeg faktisk, vi er der. Right. Den er lidt strammere, den her. Jeg kan passe på, ikke? Jeg får kraftedeme med stress. Kan du det? Nå, man får bare lige lidt. Jamen lige før, der skulle jeg lige holde limen i min mund. Altså, det er så dumt. Og så holder lige limen her, fordi jeg lige skal have fat i noget. Og så kan jeg bare mærke den. Min tunge. Så har jeg et røgeligt superlim ud på min tunge. Så er jeg i gang med at lime sig fast til mine tænder. Bare sådan lidt. Og så lige nu, der har sådan en lag inde bagved. Og jeg ved ikke, om det lige om lidt kratter af, fordi det der lim er så pissegiftigt. Ja. Så nu er det jo sådan set bare. Og det er jo selv, det er jo sådan, hvordan man vil gøre det. Og føre ledningerne hen og strips fast og sådan noget. Så det er jo lidt op til folk, hvordan man vil gøre det. Så det er jo egentlig ret nemt at sætte på. Det hele det virker, det spiller. Nu glæder jeg mig til at få varme hænder, når jeg skal ud og køre. Tak fordi I så med. Næste gang i gearkassen, så skal jeg fikse mit bundkar. Fordi det skal laves, så jeg kan komme med på tur. Så vi ses. Hæng på.